Jamen lad os gå ind for at kigge, så man kan høre det allerede her. Nu er der jo 2 computere, der står og kører. Antec Performance One med støjdæmpning i kabinetsiderne som standard. Umiddelbart er der ikke så meget at høre. Det sidder lige der, grafikkortet, selvfølgelig. Ja, lad os prøve at tage siden af, så I bedre kan lidt tættere på. Så vi lige kan høre, hvordan det lyder. Det her det er jo så vel at mærke i idle. Et kort i idle. Alle andre blæser, de kører på low hastighed, og de kan stort set ikke høres. Det gør ikke nogen forskel. Man kan sagtens høre den i hvert fald. Lad os bare sige det sådan. Det er selvfølgelig ikke billedet, de skal gå efter her, det er jo lyden. Så jeg er lige stille et øjeblik. Det kan sagtens høres. I midlertid skal vi gå op til HD 4890 herinde bagved i Corsair-kabinettet. Der er selvfølgelig en masse andet, der larmer sammen med. Og det giver jo alligevel en egentlig akustik herinde, når det er, at der er så meget plads. Der sidder det med Salman-køleren på, og ikke bliver særlig varmt. Det er så idle-hastigheden, den sådan stemmer overens med, ja, lyden inde i kabinettet, sådan det giver en helhed. Nu kan jeg prøve at skrue op for den individuelt hernede på mine laserstyringer her, skal vi prøve at se. Fuld knald. Ja. Laveste. Fuld. Det er det maksimum, den kan larme, og det er jo ikke så slemt egentlig. Men det er en helt anden sag, når vi sætter 2 styks HD4890, eller slutter 8800 GT i SLI hernede. Så de begge to, eller bare en af dem for den sags skyld, kører på fuld load. Og det har jeg tænkt mig at gøre nu.